Hello, it's me. Hej. Ja, det er fredag. Friday, gotta get down on Friday. Og vi skal lave en vlog, som jeg har gjort for lang tid siden. Og den fik, jeg vil ikke sige succes, men du ved, den blev i hvert fald ikke hadet. Så der startede med at skulle tisse og rydde op, og i dag så har jeg næsten rødt op. Der er lige noget der fra i går. Og så har vi et meget mærkeligt setup lige pt her. Der er en, nej, der er en beatskasse der. Og et beatskasse der. Så tænk på, enten så skal jeg lave en setup video, hvor jeg lige, du ved, gør det lidt flottere, hvis jeg kan det. Eller så skulle jeg lave en Sims video, fordi jeg nemlig lige fået Sims. Så jeg tænkte på også at lave en Sims-video, enten alene her sammen med min mor. Men det bliver bare sådan en lille hyggeblog, hvor jeg lige filmer min fredag her, og lige ser, hvad der sker, og kommer til at lave og alt det der. Så hvad skal vi gang? Okay, jeg har fået en god idé. Jeg tænker, jeg skal ud og lave bål, fordi klokken, jeg har fri klokken 1, og klokken er 2 nu, og det er fucking varmt i dag. Jeg tror, det er sådan 2-23 grader eller sådan noget. Ja, jeg skal ud og lave bål. Okay, så er det færdigt. Eller agtigt, du ved. Det går fint med bålet. Jeg kan til at tabe mine Cabrissonne dernede. Så rip. Det er mega hyggeligt. Jeg sidder og snapper lidt og spiser slik. Så ja. Jeg tror også, at jeg vil tage ind, fordi jeg er så træt. Bare gerne ligge nu. Og se Digte eller sådan noget. Ej, Digte er altså sygt god. I skal søge Digte. Hvis I ikke har TV2 Play, så ved jeg ikke, om det er så meget ved. Fordi jeg har jo TV2 Play. Og jeg har lige set hele sæson 1. Og sæson 3, det kan jeg se et episode, altså episoden før alle andre, hvis I forstår, du ved. Det er en uge foran derinde, men den er sygt god, altså vildt. Den er, altså, der kan, du ved, folk bliver dræbt hele tiden og sådan noget. Så den er faktisk, altså, jeg synes, den er, især episode, nej, sæson 3, den er vildt nøje. Altså helt vildt. Jeg lige besluttet for, at jeg gerne vil prøve noget nyt. Det er, hvor at du tager et bestemt sted på din skærm eller søgeren heroppe, du ved, den der du kigger i. Og så vælger du en af de punkter, der er. Og så sigter du efter den samme ting, eller det samme sted, et bestemt sted. Og så bare flytter dig, hvis du rundt. Og det tænkte jeg, vil jeg bare gerne lige prøve, fordi jeg har set nogle virkelig flotte numre, sådan noget alt muligt sindssygt. Men jeg vil gerne lige prøve at starte lavt, og så prøve nogle små ting. Så det vil jeg lige prøve nu. Okay, jeg er lige blevet færdig med det. Det var faktisk okay. Det var faktisk fint. Det var ret sjovt at prøve. Det er lang tid siden nu, fordi jeg har lavet en masse ting imens. Og MacBook'en arbejder hårdt. Jeg har bare lukket den sammen, for at jeg håber, at den ikke larmer så meget, men det gør den stadig. Kæft, det er træt. Vi skal frikadeller til aftensmad. Og så er der slik og chips og colabæster. Og så skal jeg filme Sims video. Jeg spurgte på Snapchat, hvad folk de synes, jeg skulle lave. Og se folk Sims. Så vi spiller Sims i aften. Og så må jeg skal til Bornholm her på søndag. Det er så fredag i dag, som jeg nok regner ud. Lørdag skal jeg nok, eller i morgen skal jeg ud og cykle, tror jeg. Ud og køre. Sidste lørdag kørte jeg 100. 100. 111. 100. Jeg kørte 100. Så jeg ud og køre 100. Og det var fucking fedt. Så nu skal jeg jo køre næsten 100 igen. Så det bliver fedt. Og så søndag skal jeg til Bornholm med min klasse. Så jeg glæder mig meget til at lave en video. Glæder mig rigtig meget til.
Ja, sådan en vlog-agtig, sådan en cinematic vlog, som også er sjov. Så, eller jeg prøver, så. Ses. 'Cause I'm all over you. Are you all over me? True, it hurts when you see rainy days are too cheap to get to me. 'Cause I'm all over you. Okay, lige nu der skal jeg redigere starten af den her blog. Og så har jeg nogle Sims planer. Noget Sims gameplay, der lige skal optages. Så skal jeg lave det samme som I lige, du ved, det der jeg lavede ud i haven, det skal jeg lave ved solnedgangen. Så det glæder mig til. Jeg ved godt, det blev mega dårligt. Den her vlog, den bliver faktisk rimelig god. Jeg synes faktisk, den er pissegod. Ja, pissegodt. Det eneste der bare, det er, at jeg optager det hele i sådan nogle, dårlige farver, du ved, sådan noget, til at gøre color grade, altså lave farverne bedre på computeren, eller redigeringen, eller hvad man kalder det. Og så er det på min her, så er det hele vildt rødt i det, og det håber jeg ikke, det bliver til sidst. Så det er lidt problemet lige nu. Men efter jeg er færdig, så kører det ind i Lightroom. Fordi der kan du også lave videoer. Så når jeg er færdig med hele, så smider jeg det ind i Lightroom, laver farver, og så ud på YouTube. Hvis du forstår. Det skal jeg lige prøve at lege med, før jeg tager til Bornholm. Der, fordi jeg skal lige vide, hvad jeg skal gøre med farven. Jeg skal optage i færdige farver på kameraet, til de er færdige, du ved. Flotte som de er. Eller om jeg skal køre dem igennem Lightroom, og så bliver det flottere. For det gør de 100%. Altså, alle mine billeder, dem redigerer jeg i Lightroom. Og de bliver meget flottere. Jo. Hvis I ser det før og efter billedet, så kan I se enorm forskel. Altså helt vildt. Så jeg håber, at gøre det samme med videoen. Men ja. Husk at skrive til mig. Skriv til mig på Facebook eller et eller andet. Jeg er ligeglad. Snapchat, et eller andet. Hvis I har nogle problemer med det. Men jeg vil gerne hjælpe. Med mindre I er nogle små børn, ikke? Så nej tak. Nej tak. For det kan jeg ikke klare. Jamen, hvad hedder din app, du redigerer med? Vi ses senere. Jeg ved godt, at vloggen der bliver langtrukken nu. Men jeg sidder sådan bare og redigerer. Det er, jeg vil ikke sige, en fornøjelse. Men det er tæt på. Jeg skulle filme Sims video. Det kan jeg godt droppe. Det er fuldstændig mørkt. Så jeg bliver nødt til at tænde den her lampe. Hvor du bare der billeder mig. Og så udenfor. Men jeg er egentlig rimelig tilfreds med videoen. Det er fint. Bortset fra, at jeg siger mange sådan ting, man ikke har brug for at have med. Men det gør jeg også lige nu, så. Men at det er meget svært at filme det hele. Fordi dem der, som vlogger sådan enten hver dag eller meget, sådan som futte. Så jeg beslutter mig for lige at lægge mig bare sådan 5 minutter. Og selvfølgelig skete det. Jeg faldt selvfølgelig rigtig godt i søvn og fik sovet 3 timer. Og det her... Han er virkelig god til det. Altså han filmer alle de der ting, som jeg måske ikke lige gider at filme. Men det er jo det, man skal for en blog. Og det er det, jeg lige skal finde ud af ordentligt. Det har jeg ikke været særlig god til nemlig. Men ja, tak for at se med. Hej.